Hej Thomas. Jeg vil gerne forklare katabolismen, altså hvordan nedbrydning af et glukosemolekyle sker. Og det ser vi her på figur 5.3.6, hvor vi starter med et glukosemolekyl her, som rører ind i glykolysen, som foregår i cytoplasma. Her dannes så H2-pyruvat, som via den anaerobe proces bliver dannet. Og de her to pyruvat, de går så ind i den oxidative dekarboxylering, som foregår inde i mitokondrierne. Og den dekarboxylering her, den danner så 2-acetylcoenzym A, som også er en C2-forbindelse. Det rører så ind i Krebscyklus, hver af de her 2-acetylcoenzym A, hvilket vil sige, at Krebscyklus, den forekommer 2 gange. Det der sker her, det er, at de her C2-forbindelser, altså de her acetylcoenzym A, de rører ind i Krebscyklus, hvor de bliver spaltet til, eller de bliver dehydrogeniseret til en C6-forbindelse, hvor der så bliver fraspaltet noget NADH og noget CO2, som vi udånder. Og så bliver det så til en C5-forbindelse, hvor der igen rører noget NADH og noget CO2 videre eller ud. Så har vi noget GTP, som ligesom er det samme som ATP, som også rører ud. Og så har vi en C4-forbindelse, hvor der bliver fraspaltet noget FADH2 og noget NADH2, som så ryger videre herned til respirationskæden. Og det forekommer som sagt 2 gange, da vi har 2 acetylcoenzym A. Her i respirationskæden, som foregår i mitokondrierne også, hvilket er en aerob proces, det vil sige den kræver ilt, der har vi de her koenzymer NADH2 og FADH2, eller NADH, som rører ind i den inderste membran i mitokondriet, hvor at NADH det rører ind i enzymkompleks 2, hvorimod FADH det rører ind i enzymkompleks 1. Og det vil sige, at FADH det har sværere ved at afgive de her H+-ioner, hvorimod NADH de pumper de her H+-ioner hurtigere ud. Det vil sige, at der kommer mere energi ud af NADH-molekyler, eller ja. Og herved, altså, da det er en iltrig proces, så går ilten sammen med de her H+, som så danner vand. Og vand, nu kan vi så ikke se det her på figuren, men hernede, der står der, at det her ADP, vi har, det danner ATP og vand. Og det vil så sige, at altså, i alt, der ender vi ud med 30 mol ATP via hele den her proces. Men hvis nu, at vi ikke har noget ilt til stede her, så vil pyruvaten i stedet for at danne laktat. Og da vi ikke har noget ilt til stede, så vil det heller ikke danne, altså så har vi også mangel på NADH. Og at vi danner det her mælkesyregæring, det gør, at vi ligesom kan gendanne den her NADH, som kan bruges i glykolysen, som så kan køre videre. Og hos planter, for eksempel gærceller, der kan de så lave alkohol, hvor de får 2-etanol og CO2 ud af det. Og det er også en gendannelse af NAD+. Ja, det var sådan set det.